Hvem byder velkommen på videoen? Sofia? Hvad vil du sige? Den er altså i gang, Sofia. Hej, velkommen til den her video. Vil I fortælle hver især, hvorfor I er hjemme i dag, Sofia? Ja, fordi at vi er syge. Hvad fejler du, Sofia? Altså, jeg har rigtig meget hoste. Du har hostet? Og rigtig maven i forgårs. Ja, men du har hostet hele natten, ikke også? Vi har næsten ikke sovet hele natten. Det har været rigtig hårdt for os alle sammen og Malle. Jeg har luft i vejen, og så har jeg også luft i vejen. Og jeg har hostet hele natten. Åh ja, det er ikke sjovt. Jeg var nødt til at lægge det, og folk var nødt til at lægge. Ja, I endte med at sove i stuen, så mor i hvert fald kunne sove lidt, ikke? Ja. Vi prøvede at lægge alle tre i sengen, og der var ingen af os, der fik søvn. Så sagde faktisk, at jeg ikke tage... Hold op med at gø. Så sagde faktisk, at jeg ikke tage Sofia og gå ind og lægge lidt i stuen. Kan du lade være at gø så? Så derfor så spiser vi så sent morgenmad. Klokken er 12:30. Det er lige før jeres kammerater er fri fra skole. Og vi sidder først og spiser morgenmad nu, ikke? Men det er klart, når man ikke sover om natten. Så er... Ej, Carla, du hopper da ikke op og... Du bider da ikke. Tror hun prøver at bide dem? Mm. Er du jaloux? Du må ikke være jaloux på en natten. Skal du være med på videoen? Skal du være med på videoen? Ja, Carla er faktisk blevet enormt kærlig på det sidste, ikke? Ja, det er hun. Det er helt vildt. Hvad vil I så lave i dag, når I skal være hjemme her og være syge i dag? Jeg vil lave videoer. Vil du lave videoer, når du har ondt i maven, Malle? Jeg vil spille. Det er sød. Men du ikke at se videoer? Du må også godt lave en video med mor, hvis du overgår det, men det er kun, hvis du overgår det, ikke? Du skal lige mærke efter, så du kan blive rask. Hvad vil du lave i dag, så når du er syg? Vil du bare lægge under dynen i dag? Jeg vil spille, og det er lige meget, hvad man tænker, jeg tager først. Og så en anden ting, det er, at jeg vil sidde med dynen her på en af de her sofaer, så vil jeg altså fjernsyn. Åh, det er så hyggeligt. Måske skulle jeg gå op og købe noget Cola Zero, Malle. Vi har ikke flere. Men vi har ikke flere dåse cola. Og det er jo meget godt for maven, hvad siger lægen? Eller er det bare en gammel skrøne, man siger, at det er godt med cola, hvis man har det i maven? Ja, man siger det meget godt, jo. Jeg ved det ikke, faktisk. Nej. Åh, hvor ser du træt ud. Må jeg lige se dig, skal jeg? Du er helt rent under øjnene. Ja, altså, vi kan mærke, at når man er syg, så kan man jo mærke, om det hjælper eller ikke. Synes I, det hjælper med en iskold? Jeg synes, det hjælper jeg lidt. Mm. Nå, men hvis I så vil putte under dynen og se tegnfilm, så skal jeg være sød og køre i Netto, og så køber sådan en palle dåse Cola Zero. Og noget slik, fordi ja. Vi har ikke noget, som vi vil have. Nej, det er fordi, mig og far prøver at spise sundere. Lige nu spiser jeg et stykke knækbrød med rejer også. Det er sundhed. Men jeg vil da gerne, når I er syge i dag, købe noget ekstra lækker til jer. Det vil jeg faktisk gerne gøre. Det kan jo ikke komme med. Nej, da mor var en lille pige, så fik jeg også altid forkert til min mor, når jeg lå ved syg. Hvad med din far? Han var på arbejde. Ja. Men min mor, hun, dengang havde vi faktisk en hjemmelav, eller ikke en hjemmelav, men vi havde en sodavandsmaskine derhjemme. Ej. Tænk at have sådan en soda, hvor vi købte sådan noget. Sodastream. Ja, så lavede vi vores egen sodavand. De pruttede, når man sådan trykkede for at få brug i, så skulle man trykke oven på maskinen. Og så kunne du få med citronsmag, appelsinsmag eller colasmag. Og så er det, de har på McDonald's og sådan. Har det? Ja, men altså... Nej, det er ikke helt det samme. Nej, det er ikke helt det samme. Ej, du tænker ikke, bare der kom, på... Der kommer ikke bare sodavand ud af den der, ikke? Men der kom ikke lige så meget bos i, synes jeg, som i de sodavand, man købte. Nej, jeg synes ikke, det var lige så godt. Det er jo ikke, hvordan så ud. Nej. Man bruger dem heller ikke mere. Ved du hvad, det er så billigt for sodavand i dag? Det kan meget bedre betale sig, at man selv køber sodavand. Jeg tror ikke, der er meget far og små, hvor det er lidt dyrere. Jeg tror, kom tilbage her for nogle år siden. Hvad? Jeg ved ikke, hvad det koster for sådan en maskine, og om det kan betale sig og sådan noget. Men, nej. Men jeg tror, den kom tilbage i et nyt design. Ja. Nå, men du er så glad for dine hundebasser. Okay. Det kan være, du vil fortælle, hvad der sker med webshoppen i dag. Hvad der? Det er rigtigt. Vi har 20% rabat på webshoppen. Det er rigtig meget. I kan finde et link her sidst i den her video, eller nede i videobeskrivelsen. Og jeg har også lagt på fællesskabsoplæggene, har jeg skrevet de der 20% der. Ja, hvor... Så der er 20% ind til den 16. med, så det er 4 dage. Åh, hvor fedt for det. Ja. Så skal man altså slå til. Det kan være, at vi selv også skal lige købe et lille lager hjem.
Det er værd at tage med. Ja, det er det. Hvad siger Sofia? Kan du godt smøre min mad, og må jeg godt læse i min læsebog for jer? Ja, det kan du tro, du må. Ja, det er altid godt at være med med lektier. Men Thomas, jeg føler også, den bluse, jeg havde på i går, for vores webshop, er det sådan noget økologisk bomuld. Det føles helt specielt af bluserne. Ja, jeg synes. Synes også, der står noget om, det er økologisk eller andet. Ja, synes også. Og det er jo altid rart, når man altså har en god kvalitet. Ja. Og det er en god kvalitet, ikke? Jo. Hvad siger Malle? Hvorfor stiger det nu? Jeg har jo også lagt nogle juledesigns op, ikke? Ja, det bliver altså i dag eller i morgen, vi får slagt noget julenød op. Ej, Mille! Altså, det her, I kan bare opstå den. Har du med den? Man skal jo også nå at købe den jul. Det er ikke den, jeg har fået af min musiklærer. Nå, nå da, da. Vil du synge for os? Nej, jeg kan ikke synge. Er det en sang? Ja. Det er den der... Må vi lige prøve at se den? Nej. Malle? Nej. Du kan læse. Det er den der chokolademand, den der tupang. Ja, det er det. Malle så. Tupang, chokolademand, det er mig, der bestemmer her. Hvem siger, man skal blive tyk og stor, vågne tidligt op af sur? Hvem siger, man skal slippe sig briller, få ondt i hovedet og tage piller? I hvert fald ikke mig. Ikke hvis nogen siger, jeg skal være stor, så siger jeg dog, lad være. Tjubang, chokolademand, det er mig, der bestemmer her. Var det sådan? Ja. Sådan siger jeg. Nå, så er det dig. Ej, vi prøver at være især. Hvem siger, man skal blive stor, tyk og stor og... Nej, jeg kan den ikke. Jeg troede, jeg kunne med det, men det kan jeg det ikke. Kan jeg heller ikke. Det er ikke så nemt. Nej. Nej, jeg kan ikke. Oh, du så er det Sofia eller Malle til at prøve? Nej, jeg kan ikke. Malle? Nej, jeg kan ikke. Jeg synger også dårligt, så jeg synes, det er meget pinligt. Nej, du skal ikke være billig på vores video, skat. Bare prøv at tænke den der med mor. Nej. Ja. Nej. Nej, men ved I hvad, der er åbnet i år? Jeg ved ikke, om det har været der de andre år. Bakken er åbent i år til jul. Ja. Yeah. Jeg tror, hele december har bakken åbent. Og ligesom der... til Halloween. Ja, og der er masser af juletræer. Så jeg tænker, om ikke vi skal finde en dag at tænde på bakken og gå og kigge. Hvor vil du ridser stålen dog? Og så se på juleudstilling. Jo. Altså, man kan også få et turpas. Jeg ved ikke, hvor meget man kan prøve at få løsle sammen med vinteren. Nej, det men der er altså et rigtig smukt. Det er godt, der kommer en det er forlystelse til sommer. Hvorhenne? I Tivoli? Nå, en forlystelse. Også på bakken. Også på bakken? Nå, okay. Hvad hedder den, Malle? Det hed ikke endnu. Nå. Der stod bare... Kan vi så godt komme der? Der var sådan et gult bånd, og sådan... Hvor det, der var sådan... Nå, der hvor de var ved at bygge den? Ja. Nå, spændende. Ej, er det en rysjebane? Er det noget rigtigt, sådan, der kilder mave? Jeg har ikke set det endnu, fordi der er ikke rigtigt, den er ikke rigtig bygget op endnu. Nå, det er spændende. Du følger dig rigtig med nyhederne, Malle, hva'? Mm. Nej, det var noget, der var inde på bakken. Ja. Og så var det, at der stod, der kommer en ny... Nå, du var på bakken med nat, er det rigtigt? Hvor det slutter til sommer 2020, eller hvad? Mm. Nå. Vi kommer næsten også på bakken hvert år, ikke? Hver sommer, ikke? Ja. Kan ikke huske, om vi har været der i år? Nej, år har vi jo lavet så meget. Vi har været i London to gange næsten i træk, og vi har været i Marielyst, så jeg tror faktisk, vi glemte at være på bakken i år. Ja. Vi plejede jo også en eller anden, vi prøvede rigtig mange gange på min første dag, og vi var på bakken. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, at du selv får lov til at bestemme. Hvad du ville på din fødselsdag? Ja. Det er rigtigt. Men vi skal rigtigt... Jeg har også det på min fødselsdag. Du har den åben der? Det har den nok hele gangen. Ej, så vi har fødselsdag den 29. marts, så tror jeg altså ikke, bakken er åben endnu. Nej, men det er bare, fordi jeg allerede bestemmer, så jeg gerne vil vælge. Og hvad skal det være? McDonald's. På din fødselsdag? Det gjorde du ved sidste år, Sofia. Ja, det gjorde du da. Der var vi på McDonald's. Vi har faktisk en video med det, som I kan se, hvis I går ind i vores video og ser. Jeg kan vælge, hvad fanden du skal være. Det må du. Du må vælge helt selv, når det er din fødselsdag. Jeg synes, at der skal være den der. Bare den ikke længere... Et sted, der er for langt væk. Altså, du ser nok, det der over, der vores Simone har fået i sin lejlighed. Det var det ikke der, hvor vi også var sidst? Jo. Jo, der ligger McDonald's lige oppe på Simone i Roskilde, det er rigtigt. Men vi skal rigtig meget den her måned, ikke? Vi har så mange fødselsdage, vi skal til hver weekend. Var det dem, der var en legeplads på? Det er jeg ikke helt styr på. Nå, men nu vil jeg altså spise min mad,
Og prøv lige at se, jeg tabte dimsen bag på min ørering, så den skal jeg altså lige have sat på. Ja. Nu vil jeg spise med Men jeg tror, vi takker af nu, og så ved vi ikke. Måske laver vi en video senere. Hvis Malle og Fia orker det. Nu er de lidt sløje i dag, så ser vi, om vi orker at lave en video mere. Tak for det, som er. Tak fordi I så med.